Velkommen til Godmorgen til i dag. I dag skal vi have Vild med Dans finalen, og bagefter nyhederne med mig, og så vejret med Ahmed. Det startede vist med B. Hvad var det nu? Babu. Slut herfra. Velkommen til Vild med Dans, og velkommen til vores dommere. Lille Per. Og så har Ramos. Tag godt imod vores første finalist, Kåre Nissen. Og hvad synes I om det, dommer? Lille Per. Stort lille bitte 0-tal. Fordi han blev ved med det samme hele tiden, og min hund var bange for ham. Og så har Ramos. 0. Jeg synes bare, det er dårligt. Okay. Bare. Godt kæmpet! Og så til vores næste. Rappermesteren. Det er en flot præsentation. Lille Per. Stort titel! Fordi det var bare så perfekt! Min hund tændte om det! Og så har Ramos. Hvad er det højeste? Det er 10. 11. Hvorfor det? Det synes jeg var god. Meget god. Okay. Jeg elsker ham. Mwah. 21 point. Hvad synes du om, at du har vundet lige nu? Jeg er så glad, at jeg kunne give dig en krammer. Okay, giv ham en stor hånd igen. Her er dit trofæ. Mange tak. Farvel. Vi ses i næste episode. Her er slangemanden i nyhederne. I dag får vi vinderen Vild med Dans 2006 A med her i studiet. Kom ind, rappermesteren. Rappermester? Hvor er du henne? Undskyld, jeg kommer for sent. Jeg havde et lille problem med at finde rundt i studiet. Nå, det kan nogenlunde accepteres. Jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Okay. Hvordan var det at være med i Vild med Dans? Jamen, det var sjovt at være med i Vild med Dans, så man får lov til at danse ude på gulvet. Og ja, det var også lidt hårdt med al den træning og komme videre, helt videre til finalen. Hvordan har du det nu, hvor du har vundet? Jamen, jeg er sådan rigtig glad over at kunne vise min talent, og så har alle folk synes, jeg er god. Og så har jeg kommet hele vejen til sejren. Altså, jeg hedder jo Slangemanden, fordi jeg har den her slange. Men hvad hedder du så egentlig? Jamen, jeg hedder jo rappermesteren. Nå, men jeg mener nu dit rigtige navn. Nå, okay. Jeg hedder Joe Lamseben. Joe Lamseben. Jeg vil gerne spørge dig om et julespørgsmål nu, hvor det snart er jul. Ja, okay. Tror du på julemanden? Ingen kommentar. Nå, okay. Hallo? Mor, jeg har ikke tid.
Jeg er hjemme hos en ven. Ja, jeg er ikke i tv. Nå, men altså, nu får vi vejret, hvor at Ahmed... Bare vis vejret. Velkommen til vejret. I nat har der været en masse larm, men bare roligt, der har været nisregn. Hvis I har hørt det der på bankende råder, skrigende lyde, larm ved skraldespanden, bare roligt, det er nisser. Så ikke gå i panik. Det er da ikke en nisse. Nå, okay. Men som I kan se, er der sne. Det må jeg forhåbentlig se. Og om bagved er der en dansende nisse. Ja, bare roligt, du må gerne gå nu. Jamen, det var det for i dag.